Hvad? Ja. Start og slut. Nå. Hvorfor? Skal I røve en bank? Hvorfor tager I ikke skoene af først? Det gjorde jeg også. Rigtigt. Nå. Jeg kommer ind for dig. Vil du ikke tage din trøje af, så du kan få det der varme? Ja. Okay. Tomboy. Så, du skal bare komme herover på det. Nå, men hvad skal du? Jeg er klar. Klar til hvad? Så jeg kører go-kart. Skal du ræse med brødrene? Jeg skal nok være foran det. Bare rolig. Skal du ikke have en hjelm? Du skal nok have en, hvor der står M på, eller sådan noget. Eller S. Ja, den kan du lige prøve til at starte med. Skal du lige se, om du kan være der, eller må du prøve en anden? Kunne du være der? Okay, fjern håret fra øjnene. Nå, hun har fundet sit. Sådan. Hej. Så, og husk at binde den indeni, så den ikke falder af. Så sidder sådan en klips, ligesom i bilen. Nå. Nå, Lisa. Er du også klar? Wow. Nedefra? Jamen, der findes ikke mindre på det. Nej. Ja. Jeg skal nok. Den dukker lidt, så skal du nok have lidt mere. Nå, det er sådan her. Nu kan jeg godt finde ud af at lave på. Nu kan jeg godt. Du skal. Sådan. Så kan du få luft. Lisa, har du fået? Er det ikke? Må man ikke? Skal man lukke? Man må godt lukke den, man skal ikke. Ja. Så kan I lige give high five til hinanden. Det er klart. Drenge, kan I lige high five til hinanden, lige inden starten.